Jeg så et klip på YouTube med nogen, der havde lavet en sådan et HD-kamera, ikke? Og så havde de en... Ram fuglen. Ja. Har den gear eller sådan noget? Nej. Jeg kan den bare lidt ned. Sindssygt, der er smæk på den. Kommer ugens et, ja. Det er meget sjovt, ikke? Så det er lidt nemmere. Man er dogfight her. Ja, det var faktisk ikke nogen dogfight. Det kan jo være sygt. Jeg så rigtig en psykopat. Ja, den har gæret det voldsomt. Det har set godt ud på YouTube. Det er ikke, og så bare klippet den midt over. Det har set godt ud på YouTube. Det kunne bare se godt ud. Bare klippet den. 4 flyver, Martin. Ja, men du kan jo se det på videoen bagefter. Farvel. Mine fingre ryster ikke så meget, som de gjorde første gang, jeg skulle flyve den. Kan jeg mærke det nu? er gået godt, ikke? Ja, indtil videre. Ja, jeg kan godt mærke, at jeg skal koncentrere sig meget i forhold til at flyve med den anden. Jeg kan ikke kigge væk så meget som 1 sekund her. Det er over, ikke? Og man kan så mange ting, ikke? Jeg tror, man skal vende så meget til. Det er det der med, når man flyver mod ind, så skal man lige op i hovedet vende alle... Ja, man skal nemlig. Og plus der er jo højdero og sidero og kringero og pis og brænder i røven, der skal styres, ikke? Altså bare hurtigt højt op den her. Og sindssygt, man. Det kan godt være, at jeg lige skal lave en fin landing nu. Kan du se, hvor lang tid du har optaget, Christian? 3 minutter og 58 sekunder. Okay. Jeg optog i 1 minut eller sådan noget. Ja. Både 4 eller sådan noget. Levetiden, den er ikke så fantastisk lang. Den her. Jeg havde ikke mere strøm på batteriet. Der døde den. Ja, men jeg fik styret til sidst, og det gjorde den sådan her. Hvor endte den hen? Og sådan. Ja.
Og landehjulet holder. Det holdt sgu. Det er det der superliv. Sejt. Skub brændstofmotoren. Det gik da meget.